står her med Jane, og Jane er mor til Nick, som i dag har fået overrakt hans svendebrev. Og Jane, hvor gammel er den ikke, han er i dag? Han er 20. Hvornår fik han interessen for at blive industritekniker? Det var faktisk efter folkeskolen, der gik han jo selvfølgelig ud med gode karakter, og havde egentlig ikke lyst til at skulle videre på gymnasiet. Så ville han ud og arbejde, og så var han heldig at blive arbejdsdreng hos LPM. Og der blev han så bidt af alle de her maskiner, og de var glade for ham, og så tilbød de her faktisk ham en læreplads som industritekniker. Det svendestykke, han har lavet, individuelt svendestykke i dag, og et, hvor de har været et hold. Har du set de svendestykker, de har lavet? Ja, jeg har set dem alle sammen, ja. Hvad synes du om dem? Det er utroligt flot arbejde. Det kan jeg kun være stolt af. Jeg er stolt af, at han er min søn i dag. Det kan jeg ikke komme om. Har han nogensinde ytret, at han måske vil læse videre? For jeg kan forstå, at han har fået nogle virkelig fine karakterer i dag. Han har gået med planer om at læse videre til maskiningeniør. Men han har også, efter han har været på teknisk skole nogle gange nu, faktisk fået lidt mod på at blive faglærer på teknisk skole. Fordi han er, samtidig med at han er meget videbegærlig, er han også rigtig god til at give ud af sin viden og dele sin viden med andre. Så han overvejer faktisk også lige så meget at blive faglærer på teknisk skole og uddanne kommende industriteknikere. Jamen jeg siger tak og held og lykke med drengen. Tak. Det var den, jeg mødte, som var rent. Ja, så står vi så her ved Nicks svendestykke, og vi kigger lige på, hvad han har lavet. Og Nick, kan vi lige få en lille forklaring? Jo, det er en snorvikler, vi har lavet. En hvad for en? En snorvikler. Og vel, ja. Det fungerer på, at du sætter tre snore, følger den ene vej. Når det er snoret godt, så har de tre, to snore, sætter op på den her, så er det gear, og så snorer den anden vej. Ja, vel, ja. Og så kommer den snore her. Okay. Det var meget smart. Er det noget, du selv har ideen til? Ja, det var min idé, der kom på, så valgte vi den. Okay. Var du alene om det, eller var I flere? Nej, vi var i gruppen. Okay. Så har vi Lego-modeller, som var udgangspunkt. Okay. Men det ser fint ud. Det er rigtig godt. Ja. Har den udlagt der smør? Nick, i gamle dage, der var noget, der hed et rebslageri. Det ved jeg godt, og vi har fået, det hedder at slå. Det er nemt korrekt. Det var jo så lidt nogle større maskiner, der var det. Ja, Nick Skolemester, han har boet ved en rebslager. Har han det? Okay. Så han vidste, hvad det var. Det var så mest hør. Ja, det er en hobbymodel, ja. Men den er fin. Men prøv lige at dreje rundt på den igen. Ja. Det er spændende at se, hvad I driver det til. Jeg tror, I kommer langt, mange af jer. Det gør jeg. Det skal I være stolte af. Det er vi i hvert fald. Det plejer at være John, der står og snakker her. Men jeg synes egentlig, Jesper, han har haft det meget her. Og jeg synes da egentlig også, han skal have lov til at lige at give jer forhold lidt på vejen, inden vi begynder at blive den her ud. Så jeg vil give ord til Jesper for en kort bemærkning. Kort bemærkning? Ja, men nej. Tak for det. Jeg vil også gerne sige noget, det plejer jeg faktisk ikke at gøre. Min tidligere chef, John Sommer, som mange af nok kender, han er god til at stå og holde en tale her på en halv times tid. Så er der ikke så meget at sige bag. Den her gang har det været helt specielt, og det har jeg fortalt jer alle sammen rigtig mange gange. Vi har ikke set så mange 12-taller nogensinde før. Jeg tror ikke, vi kommer til at gøre det igen. Jeg synes bare, til dem, som er repræsenteret for virksomhederne og familierne, I skal i hvert fald vide, at det er ikke noget,
kan man sige, som vi bestemmer os for, nu kunne det se godt ud på landsplan, vi kommer lidt op på gennemsnittet her, og så sender vi en kasse øl til skuemesteren, og sådan hænger det ikke sammen. Der var en lille klasse på 9 elever, som de fleste var med helt fra H1 af, og har gået sammen og været ret sammentømmer. Og så havde vi lige ja, 2 Vestas folk, der hoppede med fra, de skulle med på 32, som heller lige ville på den her side, på den her side af sommerferien. Og så havde vi lige en enkelt GBU, som var den grundlæggende voksenmester. Så vi blev 12 i alt. Jeg havde sagt fra start af til de her skuemester, de kom, at onsdag morgen, at jeg troede nu nok, at niveauet det blev noget højere, end jeg blev vant til at se. Jeg sagde det sågar ind til min kollega, da det blev bestemt, at det var mig, der skulle have klassen, at det blev fandme 15 minutter, fordi jeg kender jer ret godt alle sammen og ved, at niveauet grundniveauet er rigtig højt. Og det er så også det, man kan se, at der går op i en højere enhed. I har et rigtig højt grundniveau, fagligt alle sammen. Og det, der så har givet det sidste, kan man sige, det er, at I kender hinanden så godt, at I er virkelig, virkelig arbejder rigtig godt sammen. Så alle de der helt vilde karakterer, der er givet den her gang, det er helt ene og alene jeres egen skyld og jeres arbejdsindsats, som bærer frugt nu. Der står ude i sådan en glasmonter, som vi har herude, der står Gearcast ude, som der har snakket utrolig meget om. Det var en, der blev lavet for 2 år siden. En af dem, som var med til at lave det, han vandt ML-prisen sidste år. Det er en pris, som alle, der får 12, blev indstillet til, som metalindustrien inviterer over i den sorte diamant i København til en fin overrækkelse osv. Og der følger nogle penge med. En masse status er der egentlig i det, kan man sige. Den der gearkast, der står derude, den ryster 3 12-tallere af sig og 10-tallere i sin tid, og den har der været snakket om lige siden. Det der så er sket siden, det er, at Svendeprøvens strukturen er blevet lavet lidt om. Man havde 9,5 dag, eller det havde de i sin tid, nu er det så blevet lavet lidt om. Nu har I kun 7,5 dag til at opfinde den her selv og tegne den og konstruere den og fremstille den. Man kan sige, det vi har set nu, de 3 projekter, vi har set nu, det er i hvert fald mindst på højde med den, som står ude i den montre derude. Så skuemesterne og mig, der er ikke det eneste sekund i tvivl. Altså man skal ikke begynde at tale karakterer ned, fordi det begynder at blive for vildt med den her karakter. Altså jeg synes, det er meget vigtigt for mig at pointere, at der er i hvert fald ikke nogen, der skal sådan. Jeg synes ikke, man skal komme og sige, at det er sgu også bare fordi et eller andet hold, og der var nogle skuemester, som var godt humør og et eller andet. Altså, det er helt reelle karakterer, der er meget, meget velfortjent. Det er 12 utroligt dygtige folk, der sidder her. Det skal I fandme være stolte af. I skal være stolte af den måde, som I har formået at arbejde sammen på. Det betyder jo sindssygt meget. Det betyder alt for jer i fremtiden. Tillykke med det gode resultat, og tak for et fantastisk samarbejde, det skal I have. Så det var ordentligt, ja. Vi tager lige op en af gangen. Det I får her, det er ikke jeres svendebrev. Vi mangler stadigvæk nogle af jer. Ikke ret meget, nogle af jer mangler på morgen eller 3. I at forstå praktikken også, det skal jeres mester så vurdere, om I kan gøre. Så det her, det er egentlig bare en løbeøstning fra skolen af, man kan stå og svinde på. Eller ja, man kan stå og svinde på. Det er jo godt nok i sig selv. Det er fint i sig selv, kan man sige. Når man knytter en kommentar til det, Jesper han siger, så handler det også om, at de der unge mennesker, de har en høj arbejdsmoral. Sådan ser jeg det i hvert fald. Og det er jo ikke normalt det, vi forbinder med unge mennesker. Så det synes jeg, det kan du skal have. Det er godt arbejde og høj arbejdsmoral. Men skal vi begynde på uddelsen af dem her? Niklas Andersen. Skal vi se ham her? Niklas Andersen. Jeg synes, vi skal sige alle sammen. Du går lige med herovre. Thank you.
Så er Jon Gansgaard. Ja, så har vi lige et lille interview med Niks mor, som er til stede i dag til overrækkelse af hans sendebrev. Og spørgsmål. Nick, hvor gammel er Nick, han er nu i dag? Han er 20. Hvor fik Nick interessen for at blive industritekniker? Og blive industritekniker? Ja, vi står her med Niks mor, som... I dag har vi været vane. Ja, kan jeg ikke bare starte med at svare på spørgsmålet? Hvad tænker du på? Kunne du ikke klippe det sammen? Jo, jeg har sagt det. Skal jeg så ikke bare svare? Jo, jamen jeg spørger. Okay. Hvor fik Nick interessen for at blive industritekniker? Du er fjols, Jane, for helvede. Du er simpelthen... Du er... Jeg kunne sgu da godt.